Det er en tidlig lørdag morgen, faktisk. Der er klokken kun 20 minutter over 4. Og de sidste folk, de er garanteret ved at gå hjem fra byen af. Men vi er lige stået op og har fået gjort båden sejlklar. Planen den er nu, at vi sejler mod Sjælland, og det er jo et stykke her vej. Helt præcis hvor langt vi kommer, det ved vi ikke endnu. Det afgør sådan lidt af vejret, når vi kommer i gang, og så må vi se, hvad dagen den bringer. Men det er en flot morgen her på morgenen af. Det er sådan, man kan se, at der kommer noget sol, og der er en let vind fra vest af. Så nu er det sådan set bare at få startet motoren lige ud i havnehullet, hejse sejlene, og så har vi medvind hele vejen mod Sjælland. For os handler det ikke om at opleve verden, men om at opleve den verden, vi lever i. For selvom vejret godt kan være omskifteligt, står oplevelserne i kø, så snart du har sluppet fortøjningerne. Det her er På tur med Klan. Vi har stået så tidligt op, at jeg simpelthen ikke har fået taget min søvn ud af øjnene. Det jeg til gengæld har gjort, det er, at jeg her i mit øre har sat en prop i. Og det er den modsatte. Jeg er højrehånd, og så det er mit venstre øre. Vi skal på en længere tur i dag, og der er en risiko for, at det kan nå dertil, hvor jeg ikke er så søstærk. Så nu har jeg i hvert fald gjort klar, så der skal ske det værste. Men lige nu der sejler vi altså kun 1,6 på vej ud af havnehullet her i Horsens Industrihavn. Så nu må vi se, hvordan verden er til ud i dag. Retning Sjælland. Mens vi sejler østpå, så passerer vi jo en masse lækre feriedestinationer. Indelave, Samsø og Tunø heromme bag i baggrunden. Det er alt det, altså jeg mener om, det trækker i mig for at komme derind og bare hygge sig. Men altså vejrudsigten, den vil jo gøre, at uanset hvor vi ligger, så vil vi bare ligge nede i båden i morgen alligevel, fordi der kommer af det her enorme mængder af regn. Så jeg kan trøste mig med, at vi har været på Tunø før. Vi har også været på Samsø, og vi har været på Indelave. Men det ser da lækkert ud derinde. Uanset hvad. Så har vi passeret Isehoved, som der er nordenden af Samsø, og rette kursen ind mod Sjællands Odde. Vi har vind lige i bagdelen, hvis man kan sige sådan, akten. Og grunden til, at vi tager den her lange tur i dag, når vi har passeret alle de skønne øer, det er simpelthen herinde bagved, der er syd om os, der er gået et ordentligt regnby forbi. Og vi kan se, at der er 3-4 stykker regnbyer, der kommer bagfra på et eller andet tidspunkt og indhenter os. Men vi vil simpelthen bare stige afsted over til Sjælland, fordi i morgen har de simpelthen lovet hele dags regn. Jeg kan huske tidligere på ugen, da jeg selv var inde lige og se på vejret, der var de oppe og melde 24 milliliter, eller millimeter, hvad hedder det, vand på én dag. Så jeg tænker,
i morgen er det enten en god dag at ligge i havn, eller en god dag, hvor vi sejler et eller andet sted, hvor vi er tryg op af noget land. Og eftersom vinden kommer fra syd af i morgen, jamen så har vi simpelthen Nordsjælland og Nordvestsjælland, der ligger i vejen. Sejlturen i dag, den startede ud med, at der ikke var super meget vind, men vinden skal langsomt bygge sig op i løbet af dagen. Og den kommer fra vest af, det vil sige akten fra resten af vores sejltur i dag næsten. Det har indtil videre har det været super behageligt sejlads, og lige nu, der fordi den kommer akten, jamen så står vi og vipper lidt. Men vi ligger jo sådan set i lag af Jylland endnu, så spørgsmålet er, når vi kommer længere ud, om der så kommer til at være flere eller højere bølger nu, når vinden også tiltager. Og det må vi se, fordi det er jo der, hvor jeg ikke er den ultra søstærke. Nu må vi se, hvordan det går. Prøv lidt fingre for mig. Så den vejrskifte, som vi netop har oplevet herude, gør, at vi går fra, at vi bare har en vind for akten, og vi sejler meget behageligt i en 4-6 meter per sekund vinde. Så kommer den her regnby inde bagfra, og jeg kan lige så godt sige, om vi er ude og sejle, om det er der ingen vind er overhovedet, eller om vi ved, at der kommer til at være en masse bølger derude. Så er der en ting, jeg altid gør, før vi sejler afsted. Og det er simpelthen, at jeg lægger alle ting på deres rette pladser. Så jeg er sikker på, at hvis vi tager ud og sejle, så burde der nærmest ikke være noget, der falder ned. Det skal så siges, at når det er sådan noget som det her, så vil der engang være ting, der falder ned. Derfor er det ultra vigtigt, før man tager afsted, lige at få lagt ting på deres plads, hvor de ikke ligger og bliver kastet rundt i båden. For der er ikke noget værre, end at have haft en hård tur på søen, kom i land, og så skal man tid og rydde alt inden om lag på plads, og rydde op, og tørre af, og det hele, fordi det simpelthen blev kastet ud af det hele. Men, der er stadig lidt bølger, skal lige holde fast her. Men lad os gå ud og se, hvad Dennis han siger til, hvordan det gik der, da det var, der skete allermest. Vi blev ramt af den by her, og vi kunne jo godt se, at den kom. På forkanten af den, der havde den en god del vind med. Vi havde i forvejen bjerget vores buk, fordi at vi sejler med vind, og så ligger den i læ. Så vi sejler bare på et fuldt stort sejl. Det er også ret stort. Båden den accelererede selvfølgelig ret hårdt op i vinden. Og jeg gjorde egentlig ikke ret meget. Jeg er spændt lige, udhalet. Og så holdt jeg egentlig bare øje med, hvordan båden den klarede det. Det var autopiloten, den kunne styre igennem det hele. Selvom der kom nogle bølger. Vi var oppe og sejlede 9,4, da vi sejlede hurtigst, hvor vi lige surfede lidt ned ad en bølge. Ikke? Men ellers lå vi på de der 8,5. Inden byen den kom, der lå vi og sejlede de her 5 knop, eller 5,5, ligesom vi gør nu. Stille og roligt, bare på store sejlet. Det er der egentlig ikke rigtig noget dramatisk i. Men dengang var der så ikke, derinde var der så ikke nogen bølger overhovedet. Det er så kommet lidt nu. Men der var egentlig, det er meget udramatisk. Fordi vi jo går med vinden. Og det betyder jo så, at jo hurtigere vi sejler, jo mere trygt tager vi af sejl. Jeg skal bare lige holde lidt øje med det. Og så hvis det er, at det begynder at blive lidt for træls, jamen så må man lige have ræbe, altså gå op imod vinden og så ræbe. Vores båd har et kæmpe stort ror, som går meget, meget dybt. Det vil sige, at selvom vi krænger meget, og den egentlig gerne ville presse båden op, jamen så har vi ret godt greb i vandet. Og det er en ret god sikkerhedsanordning, fordi man kan næsten styre sig ud af alle problemer. Og det viser også her, hvor autopiloten den fint styrede den. Der var der lidt at se med mouseploten. Jeg sad bare og holdt fast. Det var mit job.
Det tog lige knap 12 timer at sejle hertil. Og det var egentlig langt det meste af tiden ret behageligt sejlads. Det var lige, da der kom de her byer, så blev det sådan lidt mere anstrengende. Ikke? Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt brugt nu. Så resten af aftenen, det står bare på at få noget at spise, og så var det nok ikke længe, før jeg falder i søvn. Så er vi på vej østpå igen. Vi har forladt Oddenhavn. Og vi kom jo ind til Oddenhavn i noget ret kraftig vind i går, ikke? Men da vi kom ind, var det super lækkert varmt. Og det var faktisk rigtig, rigtig lækkert at være derinde. Vi vågner op til sådan en lidt grumset morgen. Vinden den er gået i en sydlig retning. Og de lover sådan noget hele deres regn. Nu sejler vi til Gilleleje, en tur på lige omkring 35 sømil, tror jeg det er. Der omkring. Og så sidder vi, skal vi hygge os der? Fordelen ved at vinde den er gået syd, det er jo, at nu lærer hele Sjælland for os, så bølgerne bliver jo ikke ret store. Og vinden, den er jo egentlig ikke. I hvert fald lige nu er der ikke ret meget af det heller. Der er i hvert fald, jo, der er nok til, at vi sejler 7 knop. Så jeg klager ikke. I hvert fald ikke endnu. når man sejler heroppe i, langs nordkysten af Sjælland. Altså jeg synes ærligt talt, det er lidt kedeligt sejlads. Det er bare lige ud hele vejen. Og landskabet ligner meget af sig selv hele vejen. Altså, jeg synes ikke, der er så meget at kigge på. I dag bliver det så endnu mere kedeligt, fordi jeg kan faktisk ikke rigtig næsten ikke se land. Så er det bare lige ud. Så holder jeg selvfølgelig øje. Og lige får tørt min weller, om der er andre både. Så se, der er en brand af derovre. Så nærmer vi os Gilleleje efter en tur langs nordkysten i regn. Båden den knoklede afsted. Vi lå med de der 7 knop hele vejen. Ikke ret meget kringning på. Ikke ret store bølger. Og det var egentlig i bund og grund en rigtig perfekt sejlads. Bortset fra at det regnede virkelig meget. Sascha lå ned og sov. Klas lå ned og sov. Sascha havde en smule søsyge, så det var helt perfekt, at hun lå dernede. Herude jeg prøvede at krybe lidt i læ ind under sprayhutten, mens jeg lyttede til nogle podcasts og fik tiden til at gå. Der var ikke noget at se på, fordi der var jo så meget regn, ikke? Og jeg prøvede så vidt muligt at holde mig tør. Selvom jeg har regntøj på og sad derinde, altså, så kan jeg godt mærke, at jeg er lidt fugtig rundt omkring. Det bliver man jo bare. Nu var det ikke længe, så skal vi have bjerget sejlene. Og fundet fortøjninger og finder frem. Og så sejler vi her ind til Gilleleje, hvor vi planlægger at blive et par dage. Ikke på grund af, at vi blæst inden, men mest for ligesom at hygge os lidt. Klaas og jeg har snakket om en tur i biografen. Der er en bådudstyrsforretning, vi lige skal besøge, og så er Gilleleje jo faktisk et fint sted. Der er masser af restauranter og issteder og den slags. Men i dag, der synes jeg, det er pandekagevejr.
Vi har nu fået båden fortøjet i Gilleleje, og vi har fået cockpit-teltet op, og det er begyndt at regne igen. Der var flere både herinde i den her havn, end jeg havde regnet med. Jeg ved selvfølgelig godt, det er højsæson, men vi er ankommet tidligt på dagen, eller ja, tidligt. Klokken nummer 2, da vi ankom, og vi kunne simpelthen ikke finde en eneste plads andet end uden på nogle andre. Så det tyder lidt på, at der er flere, der har fået samme idé som os, at lægge sig herind, mens det bliver dårligt vejr. Så det er nok ikke den helt forkerte idé, vi har fået. Næste uge er på tur med Klan byder på mere dårligt vejr, men mellem regnbyerne gemmer der sig naturligvis masser af smukke oplevelser. Vi ses.